Dommerne er fortvivlede over den udbredte mangel på X-Factor. Men det er stadigvæk tidligt på dagen. Massevis af deltagere venter på deres store chance. Og den næste står klar i køen. Jeg hedder Babu. Jeg er 15 år. Jeg kommer fra Aarhus af, og til dagligt der går jeg i 10. klasse. Og Babu savner bestemt ikke selvtillid. Jeg ved, hvad det handler om. Jeg kan levere en fed performance, så jeg kan sælge varen, og så synger jeg helt fantastisk. Så for Babu er der kun ét mål med X-Factor. Der er ikke nogen tvivl om, at jeg kan nå til finalen i Babu. Det er mit mål. Hej. Hej med dig. Hvor gammel er du? Jeg er 15. Hvad hedder du? Babu. En gang til. Babu. Babu. Hvad skal du synge? Jeg skal synge Pixie Lott, Cry Me Out. Du fyrer den af. No. What's in my heart is not in your head anyway. Major till dating, you weren't worth the waiting, nor were you. It's out of my hands since you blew your last dance when you made me. You'll have to cry me. Ja, det går okay. Går da, så okay. Prøv at se Blackman. Er det ham, jeg har været bange for? Er du sindssyg? Stop! Sindssygt godt. Tak skal du have. Det var eddermame fedt. Jeg kender Pixie rigtig godt, og Pixie Lott, hun har været i studiet hos os en 3-4 gange inden for det sidste år, og du gjorde det mindst lige så godt som Pixie. Wow. Tak skal du have. Kæft, det er fedt nummer. Super fedt nummer også, altså. Men hold kæft, du kommer jo da bare direkte i finalen. Altså, det er jo helt sindssygt. Hvor fanden kommer du fra? Det var jo faktisk ikke. Aarhus. Jeg kommer fra Aarhus. Og der ved det. Gudsbenået, det er du. Altså, og resten kan man klare med vand og sæbe, hvis der er noget, der klør der. Thomas Blackman, mine damer og herrer. Du er fantastisk, simpelthen. Du er simpelthen fucking fantastisk. Jeg tror bare, vi skal stemme, og ved du hvad, du får bare i for mig. Tak skal du have. Ja. Fedt, mand. Det bliver godt, det her. Det bliver godt, Sådan hjemme, Der kommer Blackman. Skal du lige give ham næven? Det var vildt. Jeg har det godt med, at Blackman siger, at jeg nok når hele vejen i finalen. Super. Tak skal du have. Men samtidig, man skal ikke sælge skindet, før bjørnen er skudt. Man skal lige tage alting med et gram salt, så... Men nu må vi se. Det håber jeg selv ikke. Vi skal have det. Fuck, hvor var det nice, mand. Sikke en befrielse, ikke? Imellem alt det shit der.